vej til Tørm. Sådan der ligger jeg sover. Så vi fucking banger sesh. We just got here. We pulled up. Ja, og vi har tænkt os i dag at lave et par noodløns hver måske. 5 styks, 5 små noodløns hver. 5 noodløns hver. Det behøver ikke være sådan nogle svære nogen, så vi tænker sådan lidt kikkelkommus og sådan det. Det kan godt være. Skal vi ikke sige, vi giver hinanden dem? Hold din kæft. Okay, ja, det er god idé. Ja. Do that. Okay, jeg starter med at give sig mig ind. Og ja, vi snakker faktisk om lige før, at han aldrig landet whip unless kickless. Så ja. Er det jeg skal lave? Det vil jeg gerne se, ja. Jeg føler unless kickless, det bliver aldrig sådan lavet af nogen mere. Sådan et dødt trick. Nå, lad os se det. Oh my god. Second try. Second try. Indeed. Hvad laver han? Bare spin. Kom nu lidt, så er det min tur. Okay, der landede jeg lige min whip unless kickless second try. Og nu har jeg tænkt mig at kolde Tristan et nyt trick, han har lært at lande. Så tænker jeg lige på, spurgte jeg ham lige om han har landet bar whip. Det har han. Så spurgte jeg ham om han har landet bar dobbelt. Det har han ikke. Så bar dobbelt til dig. Jeg tror ikke han har den nu. Det var sjovt. Kom så. Oj, men det var sådan nemlig tæt på. Hvis han har den tredje forsøg, så fortjener det en thumbs up på den her video. Kan vi ikke godt blive enige om det? Thumbs up på den her video, hvis det er tredje forsøg. Jo, helt sikkert. Kom så tredje forsøg for et like. Og et lille sub, hvis man er meget heldig. Han har den nu, kan I mærke det? Den lander nu. Yes! Nu skal alle, der ser den... Nu skal alle, der ser den her video, like den her video og subscribe til mig og ham her. Ja! Yeah. Jo, så jeg har tænkt mig godt om. Brugt min hjerne. Og sådan han skal lave... Han har brugt sin hjerne. Ja, sådan han skal... For det første så skal sådan, at lige holde din fucking kæft. Og så skal han lave double whip, bar whip. Hed jeg. Klar? Ja, vi er klar. Ja! Fortjener en sub. No way! Second try med hele ned, bro. Det var rent. Han er speechless. But lobbies, my ranked teammates. Han landede. Ja, så trækker vi den vist også. Okay, chat. Vi har lige en crazy confession at sige til her. Tristan har aldrig nogensinde landet en kickless barspin. Det er en stor fejl. Så Tristan... Okay, du havde lidt bar. Land en kickless bar. Det har han åbenbart aldrig landet, men han har landet... Jeg ved ikke, hvad han har landet. Han har landet backscoot, finger, og jeg ved ikke, hvad fuck han har landet. Men han har landet alt muligt. Han har ikke landet en kickless barspin. Så Tristan, du har ikke noget valg. Du skal lave en fucking kickless barspin. En beep kickless barspin. Tæt på. Han har tid til 4 barspins. Altså, hvad laver han? I believe. Ja! Jeg siger bare lige, det er rare syn på den her kanal, at Tristan laver en late bar. Så wow. Så det skulle I nyde. Det skulle I rigtig nyde, det der. Nu er dig til at komme mig grib. Ja. Yep. Så du stepper vi en lille smule op. Så vi siger oppo kickless bry. Vil du helst oppo bry? Nej, oppo heel kickless bry. Nej. Oppo heel? Er det en whip? Nej, nu kæft. Oppo bry heel kickless eller oppo bry kickless whip. Sådan der. Jeg tror oppo bry kickless whip. Ja bro, jeg burde aflives. Man skal jo ikke tro, jeg var dansker. Er vi klar, eller hvad? Alle.
så. Det er en kickle, så det ikke lige. Right. Jeg har lige fået en setting på min GoPro. Ja. Som gør, at vi får meget bedre FPS. Så det er fucking fedt. Kør! Sorry, det alle sammen. Jeg ved ikke om folk de øjne. Den har fast i min trøje. Så virkelig meget. Det kan du se, når Det skal vi lige have et replay. Ja, replay that shit right now. Ja, vi er klar på den. 30 forsøg. Lucky number. Lucky number. Det var det. Fanden. En god hund, det her. Flare. En lille flare. Fail. Jeg ligger lige i en flare position. Jeg har fundet et trick til Tristan, efter jeg lige har landet min op på Brykill Whip. Så ja, du skal lave en whip rewind kickless rewind. Så det er en whip, og så en kickless, og så rewinder man, så man lander en heel. Det er det, Tristan skal lave nu. Han har nævnt det før, så nu får han den fra mig af. Er det third tries the charm igen? Det var det for mig. Håber vi, det er det for Tristan. Ham deroppe. Ja! Wow, jeg var tricket. Ja! Joho! Mærkeligste trick, han har lavet. Og det er på en YouTube-video til TS Journeys. Fucking så... ikke fucking. Vi er gerne være venlige mennesker og give os et lille abonnent, så vi kan blive rigtig glade. Ja. Så kan vi blive rige, og så skal vi lave meget sejre videoer til jer. Ja, prøv at tænke på det. Så bruge penge på vores videoer og alt muligt. Lave meget seje videoer. Og sejre og de er allerede fucking seje. Jeg har allerede fundet en trick til Sander. Og det er barspin, whip og så en rear kickers. Så bare whip, rear kickers. 7 first try. Jamen dog. Det var da besynderligt. Det var virkelig skot. Men den var der. Det var den jo. Så det var 4 stykker for mig. Mangler bare lige en mere, og så går vi til en banger. Så for filen. Bare whip, rewind, kickless. Vi, som nævnt i starten af videoen, så er det bare sådan nogle små tricks, vi ikke har landet før vi laver den her video. Så vi caller... Nej. Sæt mig op her, så følger jeg bagover. Nu skal jeg op herfra. Sådan. Så ser vi Tristan. Nå nej, jeg har ikke engang callet dig et trick endnu. Jeg har ikke engang givet dig et trick endnu. Hvad skal jeg lave? Nå, skal lige finde ud af, hvad han skal lave i fællesskab her. Jeg stopper lige videoen, mens jeg tænker. Jeg prøver at kalde ham late bars, men han har fået en late bar den her video, så det synes han er rigelig, så han er ikke tilfreds. Så jeg må nødt til at finde på noget nyt. Okay, jeg fandt frem til noget, som han var med på. Han skal lave en double whip rewind heel kickless. Så ja, nu skal jeg lige over en position, så jeg kan finde ham fra den ordentlige vinkel. Så nu går jeg lige på line her. Ja. Næsten i første hug. Næsten. Han er klar til forsøg nummer 2. Den er der. Det er en flare whip. Nej, en fin line. Sæt med stabilt lavet det der. Nu er det sådan, at vi begge to kom lige ind i the frame. Sådan, nu er det sådan, at vi begge to bare mangler en banger. En banger. Bangers. Alright, så jeg kom frem til at kalde Sander C-flip som hans banger. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan backscoot kickless-agtigt med en dick grab. I får det at se. Det er doable. Det er doable. Hvis han har en banger på tredje forsøg, så er det fandme crazy. Altså det må lige hernede, fordi det er meget bedre vinkel. Han er klar, vi er klar. Han lander.
Nå, den var der ikke inde på de første 3 forsøg. Jeg ved ikke, jeg er bare ikke god til nogle specielle mærkelige tricks. Okay? Ellers så den der Jaden Sharman special, den der chop med bare en ekstra whip på. Okay, det får han lov til. Whip rewind, Jaden Sharman special, choc milk. Choc milk, hvem kalder trick chocolate milk? Altså. Okay, det tror jeg ikke kommer til at ske. Okay, han prøver den, jeg foreslog, den der chocolate milk med en ekstra whip på, i stedet for whip rewind, chocolate milk. Chocolate milk, chocolate milk, chocolate milk. Suck my dilk. Oh shit. Jo. Jeg kan ikke til whips. Nu skal jeg prøve min C-flip igen. Vi er klar på den. No way! I'm so sorry to see that. Yes. Men det er sådan, det hele går langsomt, indtil jeg skal trække kikkelsen tilbage. Det er hurtigt. Ja. Det er det eneste. Han har den. Lad os se den. Tis. Noget lort det her med at skifte, så nu har jeg blivet kold. Jeg når at blive kold, når vi skifter, og jeg fucking har det varmt. Undskyld, jeg filmer har det varmt. Så ja, så kan jeg ikke finde ud af tricket, når jeg er kold. Og så lige når jeg er blevet varm, så skal jeg fucking filme ham. Den der, derovre. Okay, han tager forsøget hurtigt lige nu. Han når ikke rigtig at blive kold, tror jeg. Så. Kan du sige det igen? Shit, det 7. forsøg. Get out! Ja, det bringer uheld, når man siger sådan noget brain rot. Nej. Jeg ligger dårligt. Jeg går nu op, før du bliver kold. Jeg hader det. Ja, tredje forsøg, den er der. Jeg kunne ikke trykke der. Hvad? Ja, hvad siger jeg? You gotta shut your bitch ass up. Ja, så svært var det jo ikke. Jo, det var det faktisk. Nej, det var det. 2 kunder. Endelig kunne jeg lande det møgtrik. Det var ikke fedt. Fordi jeg kan ikke finde ud af det. Men jeg landede en gang, så nu har jeg landet det. Og nu behøver det aldrig gøres igen. Nu skal Tristan lave sin choc milk til whip. Nej! Yeah! Hader varmt. Nå, men det er egentlig videoens plan, der er helt complete. Dagens mission er fuldført. 5 minutter løn svært. In the back. Nå. Skal vi bare sige Hej, og have en god video. Ha' en god video.